Her kommer jeres vært, Carla. Hej, og velkommen til Fede Tricks med Flying Superkids. I dag skal vi lære at stå på hænder, men det er slet ikke så svært, som man tror. Nu skal vi finde os en marker. Alle sammen, kan I finde jer en marker? Karoline, kom herop. Når man har fundet sig en marker, skal man bestemme, hvilken en, der skal tage ved, og hvilken en, der skal springe op. Jeg skal tage ved, og Karoline skal springe op. Den, der tager ved, skal tage armene frem. Nu skal I alle sammen prøve at svinge op, men husk at hjælpe jeres marker. Kom. Når vi skal lave det her, er der nogle ting, der er super vigtige. For eksempel er det super vigtigt, at modtageren er klar. Det er også super vigtigt, at man passer på, at man ikke får den andens fødder i hovedet. Hvis du er i tvivl om noget, så bare spørg en voksen til råds. Nu skal vi alle sammen øve. Når man har øvet sig i rigtig lang tid, kan man selv. Prøv selv at gøre det. Det var super hyggeligt, at du kiggede med. Hej!